du selv? Nej, det gør jeg ikke. Synes du, det er sejt at ryge? Nej, det synes jeg ikke. Vil du ryge, hvis dine venner sagde, du skulle, og hvis de selv gjorde det? Nej, det tror jeg. Ryger nogle af dine venner, nogen du kender? Ja, nogen. Hvor gamle er de? De er ældre end os. Ryger mange af dine venner eller veninder? Ja, der er nogen, der gør. Ja, der er nogle stykker i klassen og sådan rundt omkring. Ryger dine forældre? Det gør de ikke, nej. Nej, det gør mine heller ikke. Tror du, der er mange, der ryger? Der er vel en del. Ja, der er mange. Så er det tit mennesker på gaden, der ryger? Ja, det synes jeg, man gør. Faktisk ikke så tit på gaden, mere sådan på skoler og til fester.